and also a 100% record in the champ. Carvajal, Rudiger, Alaba and Mendy at the back. Toro, John Moncoyola and Darko Brasanac for their money. With 5 players in the defensive line, but this for Danny Ceballos making his first start and having to step in to the ability to cross lines also, and also mens landsholdsfodbolden var i gang. Men det var altså lidt af en sviner, han fik lavet, så fair nok, at han røg ud. Som den mest defensive. Kommer Vinicius Junior. Og Benzema er oppe i kamp her, skal have allerede på tavlen. Ikke i den omgang, men Sergio Herrera i Osasuna-målet lidt i problemer. Det sparker til Real Madrid. Udfordrer. Det kan godt blive en lang aften for skiftende backs. Midtstopper med mere hos Osasuna. Kort. Det bliver meget urytmisk. Der Europa. Unai Garcia over for sig. Bliver han klar til El Clasico? Der er 14 dage. Nede foran Alvaro Morata, som vandt Spanien med 1-0. Er Osasunas spanske spillere, der er i spil til landsholdet. Abde kommer ind. Venstrebenet. Ja, det er ikke så tosset. Benzema og Rudiger og Mendy undskylder. Kike Garcia helt fri. Det blev sådan lidt ingenting. Den her klub siden 2018, og det er faktisk noget helt nyt græs på. Banen er noget bedre, end den har været i Askelia. Ja, der var elendig. Ja, de foregående kampe, selvom det ikke lige... Offside, eller er der også et perspektiv, der hedder El Clasico for ham. Et godt spillet mod Gomes. Og en udværket afslutning, der kom her fra Moncayola. Forsøger sådan at kæle den her ind, Vinicius Junior. Ja, men nu bliver... Rudiger. Jeg tror slet ikke, han har op for den dumper ned. Det er lige så tosset, det Osasuna har gang i her. Ej, det skal... Har kun spillet til 0 ude i Europa. Benzema, der kommer ud og gør sig spilbar. Og det kommer hele vejen igennem. Afslutning, og meget, meget tæt på, at det Abde, som var endt over i højre siden her. For bragt udholdet foran. Så kommer der løb her fra Rodrigo. Og det Marcos, der virkelig bliver sat under pres, men han kommer ned og løser det som en del af holdet. Der kan ske. Når Rodrigo søger ind, så kommer Benzema over i det bagerste område. Hakker til den. Ja tak, man. Sikkert lidt mål, det har været. Det er et højrebenstraf fra Benzema. Det vil jeg sige, at kigger omkring. Ja, du løber i 31. Ja, det er helt vanvittigt. Den går ind. Og spørgsmålet er, om der er nogen, der er spilforstyrrende her. Benzema bevæger sig. Eller om den her, den tæller. Muligvis 1-0 til Real Madrid. Vi tror, der kommer bare på. Er vi enige om det? Nu skal de passe på, fordi når Real Madrid har momentum. Så er det bare lige, når Rodrigo bliver taklet her. Unai Garcia. Han er jo en evig udfordring, og der er jo det... Men det er bare ikke været så godt for Ceballos de gange, han startede ind. Han startede også ind mod Mallorca for nogle uger siden der. Og det vender vi tilbage til om et øjeblik.
et lille kvarters og gøre klar til anden halvleg af La Liga-opgøret mellem Real Madrid. Det fik de ikke, så Real Madrid fører i forhold til den estimerede dato, hvor det her det skulle have været til der er et kvarter igen. Og hvis vi kan det, så er det tiden, hvor vi satser. Drømte fuldstændig af. Og der var jo flere gange, man så den. Der er jo plads alene derude. Højre bakken. Han. Men det var jo ellers ikke, fordi han scorede, så... Stille. Nu er Garcia med masser af tid til at finde ud af, hvad han vil. Så prøver de at skyde på mål, og det lykkes. Udligning Osasuna. Målscorer Kike Garcia. Og det er den anden Garcia, Unai Garcia, der tager chancen fra distancen. Og så ender den altså lige panden på. Helt stilsikkert. Abde. Og han slipper fri, må gå med scenen. Han kan komme til at afslutte her. Kommer han lidt for tæt på, men i anden omgang, så er det alligevel tæt på, at Kike Garcia kommer til. Skulle han ikke have sparket før? Kroos til netop Benzema. Kammervinger. Og Fesbak. Alaba. Kommer her. Ikke så tosset. League, det her Madrid ikke. Benzema. Ikke noget flag op endnu. Men så kommer det. Ja, det er jo sej. Her kommer en god aflevering til Rodrigo. Kan komme ind fra venstrebenet. Det kan godt, men han får også lidt for meget højde på den afslutning. Valverde. Tager Valverde med. Bolden tilbage til Kroos. Ind. I hvert fald ikke sådan et nummer 22. Rodrigo. Ind og spark med højre benet. Godt med smæk på, men også fint kontrolleret af Sergio Herrera. Men det er en god aktion af Rodrigo. Cabral med indlægget. Ja, godt må man spille i første omgang. Beslutningen var god. Er der noget? Ja, hvad bliver det her? De står og kigger lidt på hinanden.